Goddag, velkommen. Mit navn er Arko, og i dag sidder vi inde på min server i Minecraft. Vi har sådan mange mennesker med. Vi har Mina med, vi har Oliver med, vi har Lorik med, vi har Daniel med. Hvem er der ellers? Martha. Nej, hun er ikke herinde. Hun er ikke inde i samtalen, men... Sover. Igen. Ja, det er hun nok. Ja. Men vi sidder inde på min server og hopper lidt rundt og leger. Mig og Mina, vi bor derovre. Og Lorik, han bor et andet sted. Og Oliver, hvor er Oliver? Oliver, hvor bor du? Nej, vi spiller 1,1. Hvad spiller vi? 1,11, 2. Ja. Og vi sidder på min server. Har jeg sagt det? Ja? Tager som hjem. Og jeg vil lægge IP-adressen nede i beskrivelsen, for det er sjovt at have mennesker herinde. Så lige nu er Lorik væk, og Lorik han taler engelsk, så vi taler engelsk dansk. For helvede, hvad laver I? Oliver slår mig. Og hun leger I rundt om bordet med der lame, eller hvad? Ups, og det kan høre, det er mig, der spiser min mad. Ej, nej, ikke slå mig mere, okay? Jeg vil dø. Og så kommer hendes hunde efter hende. Oh my god! Wow! Så Tomland, det er Mina. TNT er her også et eller andet sted. Og så Daniel. Han er her også. Det er TNT, William TNT. Og Oliver, det er Ahmed. Og den sidste person er for mig. Har I set mit skin? Det kan jeg faktisk ikke huske. Hvorfor var jeg lige ved at dø der? Og klokken er 10:06 lige nu, og vi har været spillet i sådan 7 timer eller sådan noget. Eller samtalen har været i gang i sådan 7 timer eller sådan noget. Jeg keder mig, så jeg vil sætte mig ud. Okay. Må jeg komme hen til dig? Vil du hen til mig? Ja. Nej, mit spil. Ja. Ups, det så ikke klart. Hvad? Jeg vil gerne Tilbage... Der er nogen, der har noget læder. Ups. Nej, jeg tror... Forkert vej. Har du ikke noget? Hvad laver vi? Læder? Nu var der bare ikke. Nej. Velkommen i samtalen. Lorik? Hallo. Hvem er samtalen? Hey guys. Okay. Up. Lorik, I'm recording. I'm outside right now. Yeah, but I'm recording. Wait. Wait. Yeah. Nå, er det Oliver det der? Yeah. You guys want any crisps or no? What? What? You guys want any crisps or no? Red? Gross. I'm getting beat up. Fuck off. Like French fries, but then a little thicker. Jeg forstår ikke, hvad du sagde. No, thank you. Want some of those? Jeg tror, han tilbyder hans aftensmad. No. Oh, it's so goddamn cold outside. No shit. So what are you guys up to? I'm still recording. I'm about to die, what are you? I'm getting some food in the cold fucking... Are you outside? Yeah, I'm outside. Why? Yeah, that's the difference, huh? Why are you outside? Because I need to get some food. It's too damn cold. Have you heard about a fridge? There's like a cold wind, like a little bit of wind, you know? Just a little bit. Just a little bit. Som vi kan høre, så But it's just enough to be annoying. man kan høre Lorik ved at fryse ihjel.
What? Nothing. You have to be there for me, guys. Why didn't you just send food by mail or something? I don't have any food. Hvorfor slår Daniel mig lige, mand? Det gør jeg. Klamme stopper. Daniel, kom! Daniel! Nej, For helvede, du skal ikke bare slå mig uden dreng. Daniel! Jo, Daniel, du har min snor, jeg vil gerne have den tilbage. du får ikke min snor tilbage. Okay, almost Jeg there. vil gerne have min Almost snor there. tilbage nu, Daniel. Du får den aldrig. Daniel, giv mig den. Nå ja, Daniel. Hvad? Jeg optager YouTube. Hvad siger du? Jeg optager. Nå, Okay, guys. hey YouTube! Look at this. Look at this. Jeg kan ikke finde din snor. What is it looking at? Someone help me. This is where I have to go. Nå ja, hvor er Buddy han? Look, did you kill What Buddy? are you doing? I'm getting food. Dude, He's outside. like, why did you take us out for dinner? I want a double cheeseburger, please. Fuck you. You ain't getting shit. Oh, damn. Jeg kan springe højt. Det er jo sikkert, hvad så? Nej, Oliver er kommet. Øj, der er en creeper. Min hund. Never mind. Cool as shit. Min lama. Look. Løb! Jeg må ikke fange mig. Jeg har stadig en lama. Derek, Jeg ser din nave af mine. why didn't you just... Nej, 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 Løb! Løb! Kom tilbage med vores lama! Kom back! Run! Run! Come on, lama! Run! Så lægger op til. Come back! Kom så, lama! Nej! Hvad laver du? Au! Guys, it's dude, I'm cold. I think I'm gonna pass out or something. No! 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 træk ham. Åh, shit. Jeg prøver! Come on, lama! No! Guys, be right back. Nej, Then I jeg got fik noget order mad, some jeg food. fik løb. Kom så- on, nok! Kom så, lama! Jeg prøver at løbe op på hesten. Eller op på lamaen. I har sådan 3 creepers efter jer, alt muligt. Ah! Run! Lama! Follow me! Come on, lama! I'm gonna get that! Lama, follow! Åh, det er mig. Så det... Kig på lamaen. God damn it! Get escape! Let's go. Den har akkuratgalskab. Jeg har en skide på din snor. Giv mig min snor. Den er bag mig. Akko, har du min snor? Nej, den Ja, hvor har Hvad skal der ske, mand? Det her er julemandens optog. Hvor er lamaerne? Giv det den. Jeg tror, de blev springet op af creepers. Der er en herhenne. Der skal være 10. Der skal være 10 i alt. Den er over. Det er det, vi lader med jer. Jeg vælter. Larrick. Larrick. Den så lidt. I found the llamas! I'm now getting beat up by a villager. Oh my fucking god, so many fucking... I found the llamas! Oh! Hjælp! Jeg dør. Det gør jeg også! Hvorfor er du under jorden? Nej, Akko. Nå, okay, der kommer du bare lave med jer. Og bare en creeper bag mig. Fuck, hvor rip. Det er en creeper. Ej, okay. Jeg bliver seriøst næsten dræbt af små mini som... Nej. Fuck. Gå the fuck af din minion, mand. Jeg taler bare totalt. Hvorfor er der en superlamer? Er du færdig med at spise? Okay, der var en hund lige før, og så blev den væk. Jeg optager, gå væk. Hvor er din dims? Det er, jeg glemte bare at lægge den derop. Nå, for sent. Jeg er færdig med at spise. Fuck dig, mor. Fucking lyd. Ahmed, hvorfor er der en superlamer? Hvad snakker du? Hvad siger du? Masken! Dræb dig! Nej, stop! I må ikke
dræbe lamaerne. Det er ikke mutant. Nej! Jeg har fundet en hest. Det er en mutant, den skal dø. Jeg skal lige noget, så nu må de... Ahmed, den har 1 HP. Ja, jeg skal dø godt. Nå. Kom her efter det her. Jeg får lige se, hvad jeg kan gøre det. Det er... Så, nu må de ikke komme herind. Det var så spilder alt. Mit optagelsesprogram rykkede sig. Nej, puha. Lama, du bliver hen. Nu skal vi jo give dem høreballer og alt muligt. Lama, kom tilbage. Nej, Daniel, den spiser ikke gulerødder. Det gør den ikke? Nej, den spiser høreballer. Skal du dø, eller hvad var? Ja, Skal du dø, hvor din lille krallermut? dræb den. I skal ikke dræbe dem, okay? Jeg gjorde ikke engang noget. Nej, men du tager tro min lama. Nå, men nu dør den. Nej, for det er min private lama. Du dræber den ikke. Det er min private lama. Jamen, du dræbte mig. Ja, du prøver at Hallo, dræbe den. buddy. Nej, hvad laver du? Du skal ikke tage hesten. Stop. Nej! Du skal ikke. Stop. Jeg slog hesten. Hesten har 1 HP. Det skal gå. Gå ned af hesten. Tak. Ja, hvilket? Det ved jeg ikke. Team. Ja. Oliver, fuck off. Mutant! Kom væk! Den skal dø, jeg har lige taget den job. Hvad laver I? Hvad? Skal I bygge noget? Nej. Den her mutant der, den skal dø. Nej, du Nu skal... skal det være Braco først. Ellers ikke med det. Det er sgu ikke min skyld, du er i creative. Okay. Her har den slår. What the fuck? Vil du have en? Den døde! Mutant neder! Jeg fik den. Jeg er med i Lama 6. What? Du dræbte lama! Dybt. Fuck dig, Oliver. Et lama-lam! Ja! Det er døde. Fuck dig. Hvorfor dræbte du mig sammen? Hold op med at dræbe lamaerne. Mutanten er nede. Det er ikke Fuck, ret. den er grim. Hold op med. Fuck, den er grim. Han træder, Oliver. Dens hoved er større end dens krop. Akko. Det er en dæmon. Okay. Den dør de. Nej, okay, jeg slår dig en gang. Okay. Men helt ærligt. Akko. Ja. Jeg vil gerne få op. Til hvad? Bare lave noget andet. Stopper du på. Hvad vil du lave? Jeg vil prøve at bygge et hus. Og så vise det bagefter. Jamen, vi vil lave survival. Ja, men jeg laver et hus. Der er ikke noget i det, der er heller. Ikke noget med diamant eller egen eller noget. Bare sådan normalt kedeligt hus. Eller hvad er det der? Jeg lægger lige alle mine ting i en kiste, så jeg ikke bruger. Men nu tror jeg tom, det var den også tom, når jeg går ud af game mode. Kom her, din lille banje. Så bliver det. Eksploderer nu din. Hvad fuck? Hvad? Ja så. Nej, kom nu. Nej, hallo. Shush. Nu er jeg i nærheden. Du må ikke drille min ven, så. Oliver, hvordan får du det der? Jeg har gjort. Au! Du slår den ind af mig. Okay. Nej. Nej, stop. Okay, stop nu. Oliver, du skal ikke slå mig mere. Okay. Så slår du mig. Nej. Jamen, nu lad være med at slå mig. Men så kan du bare godt slå vores dyr ihjel. Så er der ikke nogen dyr ihjel. Jeg kan ikke lide dig, Oliver. Jamen.
Akko, må jeg komme hen til dig? Hallo. Kan du ikke... Nej, kan du ikke godt lige gå længere ned? Så, bare lige igen. Det var ikke sjovt. Jo, den var. Du er ikke sød. Nej. Hvor er det med lige på sang? Men det der flyver. Okay, what the... Hvad er det her? Ej, jeg kan ind i det. Hvad er det? Det er et hobbithus. Hvad? Det er et hus. Det er klart. Jeg kan ikke lide det. Nå. Skal jeg nok gøre det pænere. Krævende kvindermenneske, mand. Oliver, Mm. sæt dig. Sæt dig. Kom nu væk. Stop! Skal jeg dræbe din hund nu, eller hvad? Oh my god. Skal du ikke? Jeg får så sætte den af helvede til. Jeg skal nok sætte den. Oliver? Oliver, du slog. Oliver, kom her. Nej! Kan du ikke lige dræbe Oliver? Han dræbte min hund. Hvad for en af dem? Den, som der ikke har nogen drage. For helvede, vi har for mange lag med. Ja, jeg kan godt lige udrydde dem, hvis det er. Nej. Jeg skal udrydde dem. Nej. Jeg bare lige gør bestanden lidt lavere. Nej. Ja, Oliver. Fuck, den der bygning er perfekt, man. Jeg kan se den herfra. Hvad så det her synes du, Ahmed? Nej. Okay, hvad fuck er det her? Det er godt, Akko ikke har set noget. Nej. What the fuck? Den der. Okay. Hvorfor? Hvorfor? Jeg vil have en appelsin nu. Så det er Du det vil have her. appelsin, fordi du selv ikke. Nej, det var fordi, jeg havde nogle appelsinskralder ved siden af mig. Okay, ad. Den er perfekt. Man kan jo ikke komme ind i den. Det gør man da. Nej, hvor er man? Lige her foran. Der er hul i nosserne. Åh, der. Så, jeg er inde i den. Og det er altså hul i træet. Jeg er inde i den. Hvordan føles Au, det lad være. ikke, Nina? Ej, okay, ad. Det er jo bare noget ud. Okay. Nej, det er jeg ikke. Det er lige ude. For fuck? Hvor er jeg henne? What? Ja, Akko, hvad laver du? Der vil jeg springe i luften. Ja, det gik ikke godt. Jeg får bare alt muligt skrald ind i mit ting. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Inventory. Ja. Nå, okay. Jeg vil have det bare væk. Okay, der er en eller anden, der dræbte mig. Dræb lige Oliver. Nej, hvad fuck har jeg gjort? Akko? Akko, nej. Der opsætter ordentligt. Hvem var det? Hvem var det? Var det dig, Akko? Akko, kan jeg op? Nej. Jeg tror, hvis jeg kan gøre bestanden lidt lavere, jeg lagde med. Nej, Oliver, det gør du ikke. Er du seriøs? Du skal bare lade være med at dræbe vores dyr, okay? Det er vores forretning. Jeg var 100 p dyrmenneske her. Ja. Ej, hvor I små søde lamaer. Oliver! Så slår en af dem godt. Hvem slår på mig? Hallo, kan du ikke bare... Yay, kom her, lama! Akko, jeg ved, hvad du kan. Akko, jeg ved, hvad du kan. Jeg laver sådan noget,
sådan noget, som man ikke kan bryde igennem, og så kan du sætte lava derinde, og så kan du bare sætte ham derind. Jeg kan bryde igennem alt. Ja, okay. Og evigt og alt. Nope. Udover vist. Jeg skulle til at slå den. Ja, det er sgu ret sjovt til dig. Undtagen bedrock, men hvis du placerer bedrock, så er det bare bøjs. Okay, hvad du så gør her? Du kan ikke være bøsser. Jo, jeg kan godt være bøsse, fordi hvis man er bøsse, man så drenge. Nej, fordi det er drengen, der bliver til drenge. Ja, men stadigvæk. Du kan godt sige gay på engelsk, og så også sige det til piger. For så er man glad. Hallo I. Ja, det der, det er bare klamt. Hallo I. Okay, gør noget ved det. Jeg kan lide. Du skal ikke lide Oliver. Jo, for så dræber han ikke hans... Placer mig i bedrock. Hvad? Placer mig ind i bedrock. Ja, du er bare heldig. Så. Nej, Oliver, kom tilbage. Jeg kan også spille min egen verden nu. Nej, Oliver. Jo. Hvad? Ved I, hvad Oliver 2017? Jeps. Vi har allerede snakket 20 minutter. Han skal jo komme ind igen. Han skal ikke blive ude. Hvem har sådan en fucking kort lunde, at når man siger nej til personen, så får den ADHD? Gæt hvem? ADHD. ADHD, det er mine. Bare siger det bare. Altid. Og cancer, det er Martha. Eller Alex. Ja. Ja, kakao. Ej, jeg peltede. Er du akkukæv? Okay. Akko, lakko, kakko. What the fuck? Akkulakko nappa. Narko. Nakko, tobakko. Akkunako. Yeah! Akkunako. Hvorfor er der kryber? Ah! Det mister ikke noget liv. Trolling. Jeg har altid vil prøve at gøre det her. Det var da trist. Han må ikke tage den med. Du må få lov til at placere det igen. Jeg har jo ikke noget at se. Nej! Nej! Ups. Mit optagelsesprogram flyttede sig. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg kom til at flytte der, hvor den er. Hvad betyder det? Jamen det flyttede, så det kan ikke nogen mening. Det var, at jeg kom til at trykke det op i hjørnet, så ja, nej, det står. Jeg vil lige prøve at se noget, så hvis vi gør sådan der, sådan der. Jeg går ind og snakker med en anden. Nej! Er det godt? Oh my god, nej! Farvel. Oh my god, Slutter han? Ja, jeg det må gør. The fuck? Jeg kan lave cirkler på mit optagelse. Ui. Nå, hvordan fjerner jeg så igen? Nå, sådan der. Jeg får kun måske en lille smule beskeder. Hold op! I ødelægger optagelsen! Hallo I to! Stop! Stop! Jeg skriver tilbage. Sådan der. Nej. Marine. Hjælp! Halløj! Mit optagelsesprogram kunne se mig. Jeg tabte min mus! Nej! Fuck! Rip mus! Jeg er så glad for noget her. Nej. Buddy, hvad laver du derovre? Nå. Jeg synes ellers, den her søger lækker i helvede. Kan du ikke komme herover og hjælpe mig? Hvor er du? Der er et eller andet totalt galt. Jeg lægger ikke, tror jeg. Hvad har du lavet? Jeg bygger et hus. Jamen! Men det er der med se
vil gerne se. Hvad er det? Jeg vil gerne se dit hus. Fuck. Fuck. Hvorfor at... Du kan jo gå derover, Mina. Jeg ved jo ikke, hvor det er hen. Her! Det er bare lag, du kan godt gå herover, se. Se, du kan godt gå her. Prøv at komme. Se, kom herover. Prøv at se, man kan gå på den. Bare kom. Hvad laver du? Det er ikke mig. Det er falsk, du kan godt gå. Kom nu. Nej, jeg kan ikke. Prøv at se, hvis Jo, jeg se, vi kan. Oh my god! Nej! Ej! Afkom! TV'en! Nej! Jeg er stak. Nej, det er lige op igen, hvad laver du? Hvor er du ondt? Akko? Ja. Har du ikke nogen bloks på dig? Jeg kommer og redder dig! Farvel. I stående, Akko, jeg kommer! Hvad så? Var det ikke en god Tyrell? Det er bare flot. Nej, det er rigtigt. Okay, har du aldrig mødt sådan et ødelagt chunk? Det har du da, Akko. Det var det, jeg prøvede at lave. Akko! Hop! Du kan godt! Nej, don't kill me. Hvor det går hen, hvor det går... Hvis du kaster dem ud over katten en eneste gang, ikke? Hop! Hallo. Hallo. Dammit! Farvel. Akko tilbyg mig. Nej! Fuck. Oh. Stop. Der er ikke mere! Der er ikke mere! Yes, tak! Nej. Farvel! Nå, stakkels Mina. Hvad så, Mina? Oh, what the fuck? Det var et 4-blok jump. Det kan jeg ikke engang klare. Hvor dum. What the fuck? Nej! Akko, jeg overlevede. Nej. Jeg ved, om jeg overlevede. Ja! Hej! Hvad laver du, Akko? Hvad så? Nej! Fusion! I'm too good for that. Hvordan kommer man op? Så kan du få lov til at bruge det andet. Hvad var det nu? Kan jeg ikke lige gå op igen? Nej. Okay, jeg skal nok være med at lave så stor pikken. Nej, hvad? Oh my Irene. Jeg kan ikke huske, at jeg lige lavede en pik. Kæft, man er... Jo, det kan jeg godt. Jeg er ude igen. Hop hernede, det er safe. Hold kæft, nej da. Jeg kan ikke komme derned, vel? Brug vandet. Hvorfor kan jeg ikke finde det? Find hvad? Jeg leder efter en bog. Akko. Jeg fandt den. Kan jeg ikke lige få... Kan jeg få op, så laver jeg et seriøst hus, please? Okay, 2 sekunder. Det er som at lige fjerne det her, det er nok ikke så smart, eller skal jeg lige? Bare for, så kan du troll Larry, når han kommer tilbage. Yeah! Skal vi gøre det? Ja, Kan jeg lige få op? 2 sekunder.
Jeg tror, han er for klog til det. Okay. Mina, du skal se noget sej. Du må indrømme, det her, det var en god joke. Nu er jeg faldet for det, come on. Du Jamen, jeg faldt er for så... det. Ej, shit. Det er ikke noget. Kan man smadre det her? Nej. Ja, Mina, prøv at komme. Prøv at se her. Er du klar, Mina? Kig på mig. Okay. Her. Hvad fanden sker der? Nej, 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 nej! Ja, Nej. Ja, de der. Er den anden? Fuck dig. Fuck dig selv. Hvad fuck er det? Whee! Feel I'm going on, yeah. Yeah, det er sjovt. Who came back? Nej! Alright. Hey guys, How was dinner? what's up? I'm eating Final Five. This Fuck is on. this can't be you for real. Hey, Akko, hvor du... Jeg er lige på noget. Jeg ved, hvis jeg gør det sådan her til... Sådan der. Wait. Okay. Fucking witch. Look. It's a French fry. 2 seconds, I can't look. I'm recording. Åh, LOL! Akko, prøv at se her. Ja, du skal da. Hvad er Hey det? Daniel, what you up to? Akko, prøv pistolen der, jeg skal lige få noget. Prøv at kigge her. Hvor er du? Don't you guys have to like eat dinner or something? Already. I already... Oh, you already ate, okay. Prøv at se. No pussy for you, Daniel. Hvor er du? Oh my god, jeg blev kvalt jo! Nej, kom her. Stop. Stop. Hen. Ikke, kom op! Til højre. Til højre. Catch me. How did you... Alright, Cole, you look far too serious. Huh? You look far too serious. Yes, we found something fun. You're like staring down at your screen like Det jeg snakker om, det er fordi jeg har campus Skype. Yeah, exactly what you just said. Ja. Akko, prøv at se her så. Hvordan gjorde du det? Nej, jeg lavede en til. Hvordan gør du det? Somebody's having a really big goddamn party over here. Det her. Vi Can you keder hear os. this? Hvad? Can you hear this? No. Ja. Somebody's having a real big goddamn party. TNT, du kan faktisk lade et hus ud af det der. Tror du Turn det, the ikke? fuck up! It's in the church, by the way. The church having a real goddamn big party. There's like one guy with a microphone like, "Yeah, we can turn up." Got them priest with his prayers. There was a girl, I think like 12 years old, also super young. She was like staring at me, like dead stare, you know. I was like, the fuck? And she like just staring, just straight up staring. I was like, who? Is there something on me? I mean, what you want? Well, just not a single word. Yeah, I started talking to her, not a single word. I think she looked into my soul for a bit. Then there was an Asian guy who didn't know how this worked, and pretty funny.
Yes, I'm already eating like half of it because the rest could fuck off. I'm here in the cold eating french fries. Wow, this My goddamn looks dessert. sick. This looks so sick. What? Okay, hvor højt skal det lige være? Det var sgu da ikke, men det er flot. Jeg er i gang med at komme op ad den. Hey look, I made an ice crystal. Hey Lord, what? Daniel, what did you say? What did you say? Nothing. No, you said something about an ice crystal. He made ice crystal. What happened We if have I one. put it on fire? I can't put it on And she fire. made it all the way to the top. How awesome. What is an ice crystal? You can see when you join. No, I need to have dinner first. It's like chicken legs and... Why didn't you French fries just and all order that stuff. takeaway? Hvad så får du kravlet op? Why didn't you just order takeaway? No, they're like... Okay, it's really weird. They buy the chicken wings like at another place. And then I have to go get the french fries in the cold, freezing cold. Okay. Oh shit, there's somebody screaming for his mom. Mommy! Like, Wow. it's a 6-year-old girl just running on the streets like screaming for his mom, for her mom. I Well, think she got raped. Ja. poor girl. Probably got raped. Hvad? Hvad? Det er godt. Så det tog op. Nå, men jeg må lige få lavet optagelsen, for så må I lige underholde dem, ikke? Hvad? Jeg skal nu. Yep, she got raped. Yep. She got the rape face. Okay, guys. Gotta hang up now. Why? I'm at my home. Everyone's gonna piss off because I ate all the fries. Yeah, be right back. Hvor er der bare sådan en lame hernede? Rigtig lame. Okay, hvordan kom den der? No way. Kan du vide mere? Hey, hvad nu hvis jeg lavede et kæmpe træ? Det til mig lige op til. Hvad er det? Cylinder. Tree. 3. Punktum. Fordi 7 til 9. 3 lager. 3 lager. Hvad synes du om det? Jo, helt sikkert. Bitch! Sequence darkly. Line 3 5. Oh my god, that actually looks awesome. What the fuck? Okay, Nej. men kom op i den der ting. Positive. Nej. Oh fuck. Oh my god. Jeg ved ikke om Arko vil kunne lide det her, men hun må leve med det. Men okay, ikke komme op. Jo, du skal da. Hvor er du henne? Jeg er lige hernede. TP... Try. Okay. What the... Jeg vil lige falde ned. Hvad synes du? Det der ligner en elefant.
næsten også meningen. Nå, okay. Jeg må også gøre position 2. Altså, prøv at se her. Og en 3. Og så sætter jeg en anden position, for eksempel. Position 1. Og så gør jeg det samme igen. Det ser måske ikke så godt ud. Det ser meget forkert ud lige her. Ja, lige. Gør bare der, hvor det var. Der. Og så gør jeg for eksempel sådan her. Og det var undo. Det var heroppe. Position 1, position 2. Undo. Så kan man indføre. Men hvordan kommer man så ind i den? Det er, hvordan du laver det? Man kan jo ikke være inde i den. Det er jo fordi den ikke er hul. Jamen, jeg har lige sådan gravet mig igennem. Og der var kun 3 bokser, så fandt jeg bare ikke. Du sætter. Tror du ikke, det vil blive fedt hus? Jo. Jeg skal bare lige tænke mig om her, hvordan tænker, skal vi TP? Okay. TP 2. Okay, nu er jeg oppe. Hvis jeg nu gav dig en masse blocks, så vil du bygge et hus herinde. Hvad? Hun blev slået ihjel af en zombie. Jeg har en del. Prøv at se her. H-cylinder. 3. Teleporter lige herhen. 9, 8, 5. Du skal lige teleportere Akku her. Ja, nej, det kan jeg ikke, fordi hun er ikke respawnet. Nå, lidt. Hun er nødt til at vente. Fuck. Vi kan se en creeper. Se en lane. Hvis du så begynder at bygge et hus herinde, hvad er du brug for til at bygge huset? Skal jeg bygge det? Ja. Hvad er du brug for? Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Det? Kom lige. I'm back. Så kan du flyve rundt. Hvad? Kan jeg flyve? Jeg kan flyve! Hvem kan flyve hvad? Jeg kan flyve. Du. Ja. Oh, do you know how to make this wood? Jeg har let efter en, der kunne finde ud af at lave det her store træ. For jeg skal bruge sådan et stort træ. Skal vi lave det? Ja. Yeah. Jeg synes ikke, det ser så pænt ud lige nu, men det bliver pænt. Hvor højt skal det være? Ret højt. Og så skal det være hul indeni. Hvad siger du? Så skal det være hul indeni. Jeg prøver lige noget her igen. Så vidt jeg ved, er der wallglatter på. 30, sådan der. Så. Remote. Press mode. This is happiness. Det ser altså lidt underligt ud herovre. Ja, det ved jeg. Jeg skal skrumpe den ind mod midten her, og det bliver sådan lidt
cylinder, som står 7. 10. Nej, fuck. Jeg fryser alt det andet. Så i hvert fald, så... Når jeg skal... Hvad hedder det? Så går over et hav, så kan jeg bare løbe. Ja. Har I sagt noget vigtigt, mens jeg har været væk? Tror jeg ikke. Fordi jeg har tænkt mig at cut det er væk, mens jeg har været væk. Nå! Fuck. Det må du ikke lægge på YouTube. Hvad? Jeg har ikke sagt noget, hvad du mener. Jeg kan bare se videoen, før jeg lægger noget. Nej, det var ikke fuck, mand. Jeg korter alt, hvad jeg har sagt. Mina, det var bare for sjov. Det var for jeg ikke huske det. Åh, hvad er der cam på? Oj! Nej, du er allerede flyve, det vidste jeg ikke. Jeg ved godt, men lige ved. Jeg ved ikke, hvad den her gør. Nå, men jeg begynder at kede mig lidt nu. Ja. Jeg tror, jeg vil stoppe videoen. Skal jeg stoppe videoen? Nå, men så, som I hører, så skal jeg stoppe. Så tak for at I så med. Og like og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Bye bye. Ses! Egentlig skal du også sige farvel. Jeg vil se. Farvel, bitches. Ikke mere. Som I kan høre, er han ikke specielt venligt. Hej hej. Vi snakker. Fuck.